Her er en dommer. Du kan se det på kappen. En dommer bærer altid en kappe på arbejde. Dommeren repræsenterer retssystemet, og dommeren er på en måde grundlovens forlængede arm. Grundloven er den lov, der ligger til grund for alle de love og regler, vi har i dag. Grundloven og domstolene hører til grundpillerne i vores demokrati. I Danmark har vi en lang historie med lov og ret. Selvom landet ikke altid har været samlet, som vi kender det i dag, har et samfund så langt tilbage, vi formoder, haft sin norm for lov og ret. Vi mennesker er flokdyr, og så snart et fællesskab opstår, laver vi love og regler. Hvorfor? Ja, fælles love viser, at vi hører sammen. Det forstærker fællesskabet. Og så vil vi gerne kunne sove i fred om natten. Vi vil gerne kunne forlade huset, hytten eller sovepladsen i hulen, uden frygt for, at naboen stjæler vores ejendele.